Hej Magnus. Hej Magnus. Det her det er Johanne Og Karoline. Ja. Og vi vil gerne bevise ligningen y er lig med a gange x plus b. Ja. Så til at starte med indsætter vi et punkt, der hedder a, og et punkt, der hedder b. Ja, og C. og c. Så laver vi nogle linjestykker mellem punkterne. Så vi har a til b, vi har b til c, og vi har a til c. Yes. Så skulle du også lige indsætte det her. Så laver vi en lille trekant Inden i trekanten. inden i trekanten. Ja. Så vi laver 2 hjælpetrekanter. Har vi? Nej, én hjælpetrekant. Og ikke? en, jo. Ja. Og også de... du skal også lige forbinde den her. Ja, men jeg skal lige have den præcis. Ah. Ja, sådan der. Sådan der. Og så forbinder vi også de 2 punkter, som hedder d til e. Nu Nu vil vi lige sætte navne på akserne og og linjerne og sådan nogle noget, punkter. Og ikke? Punkter. Sådan. så på den her akse har vi y, på den her akse, og på den modsatte akse har vi x. Ja. Så, så har vi a. På det er sådan linje, det er linjen d til e, det er a. Det er også hældningskoefficienten, ikke? For hele, altså for den store trekant. Og så Ja. og så b, det har vi her, hvor det skærer y-aksen. Nå, ja. Det er b. Så vil vi starte med at finde AC. Og det kan man så se, AC afhænger af x-værdien, så der kan du gå ind og aflæse på grafen. Så det kan man så skrive på den her måde. Hvad så står det her? AC er lige med X. Så vil vi så finde forstørrelsesfaktoren. Og det kan man så gøre ved at sige, okay, Nej. forstørrelsesfaktoren faktor er lige med AC, og det er så det store linjestykke. Det er så det store linjestykke her, AC divideret med AD, Som er det lille, ikke? som er den lille linje her, i hjælpetrekant. Ja. Og vi har fundet ud af det, så kan vi finde forstørrelsesfaktoren, og det vil det var ikke den. Og det er så lige... Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her? Og det er lige med x, som vi så fandt før. Der fandt vi ud af x, a, c, dx. Så x over 1, og grunden til det er 1, det er fordi vi har bestemt den lille hjælpetrekant til at være 1, som man kan aflæse på x-aksen. Yes. Og det vil så være, så forstørrelsesfaktoren, det vil være lige med x. Ja, okay. Så vil vi gerne... Så vil vi gerne finde bc. Vi vil gerne finde linjestykket BC, som er det her over. Og det kan man gøre, altså der er 2 muligheder, kan man sige, ikke, til at finde det. Og det første, det er ved at vi finder, altså vi har, det er jo ligesom på y-værdien, eller hvad hedder det, y-aksen, at det måles, ikke? Så ved at vi siger, altså så derfor kan man sige, at det ligesom er y, man må, altså at det er lige så langt som y, og så er det jo der
eller y minus b, ikke? Fordi at det jo ligesom sker i b. Ja, altså så den hedder y minus b, det er det her stykke, BC. Så, nej, det skal vi have ligning. Lige med y minus b. Ja, og den anden måde, man kan finde BC-stykket på, det er ved, at vi ved jo, hvad vores... det er ved, at man bruger den der hjælpetrekant, så vi har, altså sådan som en... Som man ser her. Man ser her, ja, som vi har kaldt for A. Og ved at vi ganger det lille stykke med vores forstørrelsesfaktor, så finder vi jo, hvad BC er. Så den hedder A gange X, som er vores forstørrelsesfaktor. Så den... A X. Ja. Yes. Og da de to, altså da de begge to er for BC, så kan man så sætte dem lige hinanden. Så vi siger y minus b er lige med a. Og den der. Nej, og så ja. Kontrol. Ja. Gange x. Hvilket så bliver til. Hvilket så også kan skrives som y er lige med a gange x plus b. Som er den ligning, vi vil bevise. Så dermed har vi bevist, at den ligning passer. Og nu? Done.